Jeg hedder Emilie Gordon, og jeg kommer fra Himmelbjergens Natur- og Idrætsefterskole. I min fritid der cykler jeg, og sejler rigtig meget. Jeg er ordblind, og jeg kommer fra Hov. Hvis du vil følge med i min rejse til Albanien, så kan du købe bogen eller følge med i dokumentaren.